Ja, det er Jesper Jensen, og både det er L318, og jeg fisker her fra Thorsminde, og fisker kaskekrabber med kajner, og ja, det er jo meget skånsomt fiskeri. Der er ingen bifangst af nogen arter, og det, jeg vil sige, det er det tætteste på økologisk skaldyr, man kan fange. De bliver lukket til med avnen fra Nordsøen, og vores hovedsæson, det er fra omkring 1. juli hen til omkring 1. januar. Så og der fanger vi hovedsageligt kaskekrabber.